Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til, ja, endnu en ny serie på min kanal. Jeg ved godt, det er to nye serier, jeg startede lige inden for sådan en kort periode, men jeg tænkte, jeg har virkelig brug for at ligesom få sparket den her serie i gang. Egentlig, kort sagt, går det ud på, at som I egentlig kan se på titlen, vi skal føre OB til tops. Det vil altså sige, at jeg går ind i online sæsoner i, det vil sige, ikke i Ultimate Team eller som helst, men i head-to-head, som det hedder, hvor jeg spiller med OB. Og så skal jeg sørge for at komme helt fra 10. division til 1. division med kun OB. Og den her serie har jeg faktisk længe gerne vil lave, fordi jeg tænkte, at det bliver en serie, hvor jeg egentlig bare spiller kampene, og så sidder jeg og kommenterer ind over bagefter. Jeg har altid godt kunne tænke mig at have sådan en serie, fordi den er mere chill for mig at lave. Det er altid, så har jeg altid muligheden for at uploade sådan en video her, hvis jeg ikke lige måske er syg eller sådan noget, ikke føler for at være på kamera og så videre, så kan jeg altid sidde bare og kommentere stille og roligt over noget gameplay, hvilket jeg føler i hvert fald, at jeg virkelig har haft brug for i lang tid. Så det er lidt det, jeg håber, jeg kan opnå med den her serie. Og ikke nok med selvfølgelig, at ligesom jeg er OB-fan, og jeg synes, det kunne være pisse sjovt at lave sådan en serie her. Så derfor har jeg virkelig været hype for at starte den her serie op, faktisk. Så ja, det er egentlig bare en kort, hurtig intro, jeg vil lave, for at forklare jer what's up og så videre. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i gameplayet. Så ja, det er altså tid til at starte op med OB, og vi kan se her, jeg er i gang med at gå ind og sætte holdopstilling her. Der er egentlig ikke så meget specielt, jeg gør ved det, fordi der er sådan set mere eller mindre den stærkeste opstilling, vi overhovedet kan stille fra starten allerede. Vi kan meget hurtigt se den her 4-4-2, meget standard formation med Festersen og Jakobsen op foran. Så har vi Jønsson, Wilbek, Isuna og Edmundsson på midtbanen med Pereira, Tversgaard, Petersen og Dessler i forsvaret, og ikke mindst Grønnebust på mål. Så som sagt, vi kan næsten ikke sætte en stærkere holdopstilling, så det var egentlig bare mere eller mindre den sådan default, jeg gik med. Og vi kan så se, at i første kamp her står vi over for Rangers FC. Det er også dem, der kommer bedst fra start her. Faktisk et fin afslutning, men han rammer altså hans egen spiller på vejen ud, og så bliver han dømt offside. Det kunne så ikke have været spændende for mig at se, hvor den afslutning ville have endt op inden, hvis han ikke stod i vejen. Men okay, vi går op og lægger noget pres her bagefter, får en afslutning af sted, men ikke godt nok desværre til overhovedet at komme ind på mål her. Men vi fortsætter altså, Edmundsson finder Festersen her, og den her gang får han altså afslutningen sendt af sted. Igen, det er faktisk meget, meget, meget svagt afsluttet. Og man kan sige, havde målmanden været på et højere niveau, havde han højst sandsynligt også snuppet den der. Men heldigvis for os går den altså ind Festersen, som sagt, her med afslutningen, og vi ser den lige igen. Det er faktisk fint nok afleveret, og som sagt, lidt heldigt, at den går ind der. Men I'll take it, som man siger jo her igen. Os, der vinder bolden rigtig, rigtig, rigtig godt sted. Petersen finder Welbeck, løber i dybden. Det er faktisk et rigtig fint løb, han får taget der. Ligger den ind over, men desværre ikke godt nok til at finde nogen inde på midten af banen der, og hans målmand kan i stedet for gribe bolden. Men vi fortsætter altså med det høje pres. Vessler vinder bolden, kommer ud på kanten, kommer faktisk helt vejen igennem forsvaret, og ligger den ind til Festersen. Og endnu en gang, Festersen får altså ikke sendt den i kassen, og Welbeck med afslutningen udefra rammer altså stolpen. Men lige efter, han har lige fået målsparket fra, vi har ramt stolpen der, lige efter går vi altså op, vender bolden, sender den i dybden til Festersen. Endnu en gang en mod en med målmanden, og igen er det os, der ikke formår at finde afslutningen, at finde målet på vores afslutning. Får hjørnesparket bagefter, og Dessler formår altså ikke at sende den der mod målet. Og endnu en gang, vi kan se, hvor højt pres vi altså formåede at ligge her. Lige efter får han målsparket. Vi finder Jakobsen og Dyrk. Den der afslutning smækker den altså direkte op i krogen. Vi kan se, inden for sådan de sidste 5 minutter i den kamp her, har vi altså haft 4 kæmpe chancer. Og den her gang lykkes det altså Jakobsen. Han siger lige hurtigt sig selv, fuck det her, jeg magter ikke de der mærkelige afbrænder, I alle sammen laver. Jeg fyrer sgu da bare til den udefra, og så sidder den altså bare, hvor den skal sidde. 2-0 til os, men det fik ikke min modstander til at give op. Det er en af de eneste chancer, der overhovedet har haft i hele kampen her. Garner løber ned ad banen, vi formår altså ikke at få ham taklet, og så sender han altså ind til en helt fri Miller inde på midten af feltet der. Og det er faktisk utroligt dårligt forsvarsspiller også. Vi kan se, det er fint afsluttet, god teknik til at holde den nede, men han står altså fuldstændig fri, som sagt, og det må altså ikke ske. Men vi jagter selvfølgelig 3-1-scoringen her. Vi kan altså ikke have, at vi er ude i en lidt farlig situation her med kun en 1-målsføring. Første afslutning får vi sendt afsted, og endnu en gang brænder vi bare en kæmpe chance. Vi fortsætter, Isuna finder Rasmus Festersen, og surely den her gang brænder han ikke, og det gør han altså heller ikke. Gør det til 3-1 Festersen. Laver Ronaldo jubelscenen. Det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt mål, vi får. Så vi har altså været i fuld kontrol hele den her kamp generelt.
Og altså en fin afslutning, som sagt, han sender ind der, og 3-1 til os, og så skulle der altså også mere eller mindre være lukket og slukket. Og som om der ikke var lukket og slukket der, så fortsætter vi selvfølgelig bare lige presspillet. Welbeck vinder bolden, og han tager altså lige sagen i egen hænder, afslutter der, og sender den stensikkert i mål, og så bliver det altså 4-1 til os der. Og mere sker der ikke i kampen, min modstander har måske en lille chance, han kan nå at få her til sidst, men ikke godt nok. Grytte på skriber den, smider den op på midten af banen, og dommeren flotter altså af. 4-1 vinder vi som sagt i vores første kamp her. Rigtig, rigtig, rigtig godt. Vi kommer fra start her, men det er altså også virkelig, virkelig, hvad kan man sige, virkelig skræmmende et eller andet sted, at vi ikke formår at score på så mange af vores chancer. Vi kan se, at vi får 3 point i 10. division, og prøv lige at tjekke de chancer der. Altså 10 skud, 8 på mål, og alligevel formår vi ikke at sætte dem ind. Og det var ikke bare sådan små chancer, det var virkelig store chancer, eller mange af dem. Det skulle altså minimum have været sådan 6-7 der, men okay. Jeg klarer selvfølgelig, som sagt, ikke vinder 4-1 og hopper direkte ind i næste kamp her mod det franske hold Lens. Og endnu en gang er det faktisk en lidt svag afslutning, vi får sendt afsted første gang, men Anders K. Jakobsen følger op, og han gør det altså til 1-0 der rigtig, rigtig tidligt i kampen, og vi kommer altså rigtig godt fra start. Og lige pludselig så valgte min modstander sådan at gå AFK. Jeg ved ikke, om hans far kom ind med et bælte, og lige pludselig sagde, nu okay, hvad, okay, nej, det, nej, jeg ved ikke, glem det der. Men nevertheless, vi score ikke. Okay, vi brænder den der chance til 2-0. Yep, det er ikke, hvordan det skete, men okay, vi prøver selvfølgelig igen. Rasmus Festersen, min modstander, har som sagt bare lagt controlleren. Han gjorde ikke noget som helst hele den her kamp her. Jakobsen prøver at mosse sig igennem, får lige taklet bolden der til Festersen, og så gør han det altså til 2-0 der. Og ja, jeg ved ikke, hvad min modstander lavede den her kamp her. Jeg går ikke ud fra, at det var det, som jeg var ved at sige lige før. Jeg ved egentlig ikke, hvordan jeg lige kom på den tank der. Det må I virkelig undskylde faktisk, men vi fortsætter så fra sig. Jeg tænker, why not bare altså få den største høring, vi overhovedet kan få, mens han er AFK, til hvis han lige pludselig skulle komme igen. Så vi det mindste ikke kan smide kampen her. Gør det til 3-0, Anders K. Jakobsen, og gør det også til 4-0 der, Festersen. Og så var det mere eller mindre lukket. Vi kan se i anden halvleg, der spillede han bare ned til min målmand. Jeg tænkte, 4-0 er fint. Og det der, det er actual anden halvleg footage. Vi står bare der med målmanden. Så ja. Indtil min modstander lige pludselig vælger at tage controlleren op igen. Og så formår han faktisk at komme til en chance her, og ja. Ja. Vi ser den i langsomt gengæld, så der. Jeg ved ikke, hvad Grydebus laver, men 4-1 står den altså til ham. Meget mærkeligt mål, men det stopper selvfølgelig ikke os i at gå op og fyre lidt op for nogle chancer her. Først Welbeck, der på mirakuløs vis brænder den der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til de chancer her længere. Det er faktisk rimelig sindssygt. Så vi prøver igen. Isuna, den her gang, dribler ind helt frit og sætter den lige på målmanden. Så ja. Men surely skulle det altså også til at være tid til, at vi kommer op og skabte noget her. Først en afslutning derude fra, hvad hedder det, min modstander. Men vi formår altså at komme op her og skabe en rigtig fin chance. Isuna endnu en gang rigtig, rigtig, rigtig godt driblet. En mod med målmanden, og selvfølgelig så skal det altså blive... Jeg har ingen kommentar. Seriøst, jeg har ingen kommentar. Jeg ved ikke, hvad der sker for os, for mig i de her kampe her, men de chancer, vi brænder, det er faktisk utrolig skræmmende. Jeg burde egentlig bare stoppe min FIFA-karriere fuldstændig, fordi vi kan tydeligvis se, at det ikke fungerer. Det er altså heldigt, at vi møder skræld modstandere, så det faktisk ikke gør noget, at jeg er så skræld. Endnu en gang, vi vinder altså 4-1 her, min modstander ragequitter. Så 2 gange 4-1 træk og 2 gange 6 point får vi altså i 10. division her. Vi kan se, det var også rimelig forventet. Lad os bare sige det sådan. Vi skulle gerne Boston ned i 10. division, og det gør vi altså også. Men vi skal lige have styr på det der med, du ved, med chancerne, fordi det er lidt farligt, hvis vi ikke formår at konvertere dem fremover, fordi så bliver vi altså bare straffet for det. Men okay, som sagt, vi vinder de første 2 kampe, og det er altså en rigtig, rigtig, rigtig fin start på serien her. Jeg håber virkelig, at det er noget, I er nyt at se derude. Jeg ved godt, det måske ikke er det mest spændende, og måske det mest hype omkring det osv., men det er som sagt bare en serie, jeg har lavet for ligesom, at man kan sige, det er noget, jeg altid kan have at uploade, ligegyldigt hvad.
egentlig, mere eller mindre. Hvis jeg er syg, hvis jeg ikke føler for at optage med facecam og så videre, som jeg også sagde i starten af episoden, så kan jeg i stedet for ty til sådan en serie her, hvor man kan sige, okay, i det mindste får I nogle uploads, I kan se på. Så jeg håber selvfølgelig, at vi tager rigtig godt imod den i hvert fald. Som sagt, det var altså det for første episode her. Husk selvfølgelig, som jeg også nævnte i min nye serie her den anden dag, jeg har altså fået en ny sponsor, som hedder, Tempi Football. Der er en link til dem nede i beskrivelsen. Det er, som sagt, jeg er ikke blevet betalt for at sige det her eller noget som helst. Vi har ikke en aftale med, jeg skal reklamere for dem eller noget som helst, men det er egentlig bare sendt mig det her tøj, jeg tænkte, det er super fedt. Måske synes I også, det er super fedt. Der er som sagt link til den nede i beskrivelsen. Der er altså en 10% rabatkode, hvis det skulle være noget, I kunne tænke jer at kig på i hvert fald. Så ja, jeg kan stærkt anbefale, jeg er tilfreds med det tøj, jeg har fået til natten i hvert fald. Men udover det, så er der altså ikke rigtig andet at sige en tusind mange gange tak, fordi alle sammen, kongen af Premier League, ved jeg, at der er rigtig mange af jer, der spørger omkring. Jeg satser virkelig stærkt på, at jeg får den ud i weekenden nu her, så enten fredag, lørdag eller søndag kan I forvente den. Men ja, endnu en gang, tusind tak fordi I ser med sammen. Hvis I er nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang, vi ses alle sammen.